Jeg skal bo derude i 24 timer. Jeg har tænkt mig at låse mig ude på min altan i 24 timer. Jeg ved ikke, om det her det er galt eller genialt. Jeg er lige ved at lave nogle forberedelser. Finder lige lidt ting frem, jeg skal have med. Very important. A girl gotta pee. Og så lige ved at lave noget mad. Åh nej, det her lys bliver et problem. Klokken er lige slået 10. Den er 10.01. Så nu sætter jeg den lige op på 24 timer. Den kan kun være sådan her. Og så trykker jeg start. Så er jeg herude. Jeg håber fandme ikke, jeg har glemt noget. Jeg tjekker lige min to-do-liste, inden jeg lukker døren helt i. Jeg tror, jeg har det hele nu. Nu skal jeg jo lige have lukket denne her dør, og i går der fandt vi en løsning på, hvordan jeg kan gøre det, så jeg låser mig selv ude. Det er løgn. Jamen dog. Så brug den her pose og sådan sæt den på sådan her. Er vi klar? Oh my god. Og så skulle jeg gerne kunne trække den ned. Nu har jeg kraftedme låst mig selv ude. Så står jeg på min altan. Jeg har det lige gået op for mig. Det er faktisk lidt akavet, hvis folk kan høre mig snakke. Jeg tror, jeg kommer til at have et hæftigt problem med solen herude, fordi solen står på indtil klokken 2-3 stykker cirka, tror jeg. Så nu har jeg lige min paraply, så I kan se mig. Men nu har jeg simpelthen låst mig ude på min altan. Det er så sygt. Alt mit lort er her. Jeg har taget så mange ting med. Fordi jeg jo selvfølgelig skal leve herude i 24 timer. Jeg vil dog lige sige, at jeg får besøg senere, så der er en, der lige kommer og tjekker til mig, hvis nu at jeg har brug for et eller andet, fordi jeg tænker ikke, at det er særlig sådan sikkert at låse mig ude. Jeg har også en anden nødløsning, bare for sikkerhedens skyld. Det her vindue, det står åbent, fordi at der er en forlængerledning ud af. Så hvis det går helt galt, altså, så kan jeg kravle ind her. Men det gør jeg selvfølgelig ikke. Så nu skal vi lige kigge lidt på tingene, der er så varmt herude. Jeg føler seriøst, at jeg har taget hele min lejlighed med herud. Jeg har taget så meget lort ned, fordi jeg ikke ville mangle noget. Så nu prøver jeg lige at følge styr på det. Jeg har taget en luftmadras med, men den skal jeg først bruge i aften, tænker jeg. Så pumper jeg den op der. Så den kommer lige sådan her ned. Jeg har også lige opdaget noget meget dumt. Jeg glemte at få sko på, inden jeg gik herud, så jeg har ikke nogen sko. Til gengæld så kan I lige se et klip af her, at jeg lige støvsugede lidt herude, inden jeg startede. Over i hjørnet, der ligger min dyne og min pude. Den her, den sover jeg med hver evig eneste nat. Så har jeg sådan en kæmpe taske med her. En jakke og nogle tæpper. De her tæpper, dem tænker jeg måske sådan at hænge hen over her, så folk ikke kan kigge ind. Så har jeg toiletpapir med. Hvis nu jeg skal på toilettet. Jeg kan jo ligesom ikke gå ind og bruge mit toilet i lejligheden. Derfor har jeg også håndsprit med. Og høretelefoner, hvis nu at folk larmer i gården på et tidspunkt, så kan jeg sådan gøre sådan her. Ellers er der bare lidt varmt tøj her i til siden. Så har jeg taget en lampe med til aften. I kan ikke rigtig se det lige nu. Jeg kan faktisk ikke engang se noget. Men den er nemlig på batterier. Fandme smart. Og så har jeg lidt forskellige mad og drikkevarer med. Lige nu elsker jeg seriøst, at den her bænk står herude, fordi den sådan, altså, så kan jeg putte alle mine ting her på. Derudover så har jeg jo en grill her, så jeg tænker, at senere så skal jeg grille min aftensmad. Ellers er det faste inventar sådan en liggestol. Den tænker jeg måske, jeg kommer til at nyde herover på et tidspunkt. Ellers har jeg min computer med og en paraply, og så kan jeg sidde her og arbejde. Okay, det her det er 100% et luksusproblem. Men det er simpelthen så varmt herude. Så nu sætter jeg mig lige her midt i rodet, og så kan jeg lige sidde her og arbejde lidt. Fordi jeg kan ikke, altså jeg kan ikke holde ud og sidde derovre i solen. Jeg har heldigvis ret meget arbejde. Så det kan jeg bare sidde og ordne, mens jeg har fået tiden til at gå herude. Det er røgvarmt. Der er 23 timer og 46 minutter spil. Der er nu gået en time og 10 minutter. Og der er fucking varmt herude. Derudover så er jeg virkelig et menneske, der elsker at spise. Så jeg overvejer lige at spise bare lige en enkelt rugbrødsmad. Jeg har nemlig lige forberedt nogle madder. Der er nogle pølser til senere, jeg kan rive. Så er der sgu madpakke. Det er faktisk fucking smart at være løst taget på altanen, fordi jeg føler, at jeg får her meget arbejde lavet. I kan sikkert ikke se det, men der er 22 timer tilbage. Jeg har siddet og arbejdet. Min computer er ved at krasse af, fordi den er så varm. Så nu vil jeg slap af. Jeg har købt det her bord, fordi det er smart. Sådan der. Der er ikke så meget plads. For at være ærlig, så ved jeg ikke, hvordan den fungerer. Jeg er lidt bange for at sætte mig. Hold da kæft. Ej, hvor er det lækkert. Hvis jeg ikke gider at pusse luftmadrasse op i nat, så kan jeg bare ligge på den her. Jeg prøver lige at ringe til min mor. Lille Signe. Goddag, hvad laver du? Ved du hvad, jeg er så dog, jeg ligger på sofa lige nu. Jeg tror, jeg skal have en lur her bagefter. Jeg har også overvejet en lur.
Har du? Det er da ikke så tit, du har tid til det. Nej, men jeg har sgu kommet til at smække mig ud på min altan. Når du er smækket ud nu? Ja. Ej, Signe da. Har du din lægestol derude? Ja, det har jeg da. Har du din computer derude også? Ja. Jeg har også en luftmadrasse, og jeg har også en dyne, fordi jeg filmer 24 timer på min altan. Nå, det er med video? Ja. Filmer du lige nu? Ja. Åh, de er dumme. Jeg har lige sovet en halv times tid. Jeg har dog stadigvæk ikke tisset. Der er 19 timer og 47 minutter tilbage. Hvordan er der ikke gået længere tid? Så for lige at holde mit humør oppe, vil jeg ikke lige skrive en kommentar, hvor I skriver, yes, du kan godt klare det, ned i kommentarfeltet. Så jeg lige får lidt energi til at klare resten af de næsten 20 timer. Nu er solen også væk på meget af altanen. Nu kan jeg gå i gang med at arbejde en lille smule igen. Jeg havde ikke lige overvejet, at der ville være så mange mennesker ude i gården, og nu skal jeg virkelig tisse. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg bliver nødt til at sætte min spand op. Åh nej. Ved I, hvad der mere er dårligt? Der ligger chokolade på min stol. Jeg kan se smeltet chokolade, så jeg ved ikke, om jeg har siddet i det. Det håber jeg ikke. Ej, folk kan jo også kigge ind. Jeg synes, det her er frygteligt lige nu, fordi jeg ved, der er en kvinde, der kigger på, at jeg filmer. Det er så dårligt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvorfor har jeg ikke tisset noget tidligere? Alt er dårligt lige nu. Nu prøver jeg. Sådan. Nu tisser jeg. La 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 la. Håndsprit. Ej, ej, ej. Jeg får også besøg lige om lidt. Og nu står der bare sådan en tissespand. Yay! Hej. Nej, du må ikke lukke igen. Jeg har endelig fået besøg. Ej, hvor er det tarmeligt. Jeg må jo gerne få gæster herud, tænker jeg. Friends, kom herud til mig. Det er tidsmand. Det er din køletaske. Ja. Har du taget din pølse med ud? Ja, jeg vidste jo ikke, om du kom. Så må jeg nødt til at have noget aftensmad. Det hedder mig til, at du skal lave pølser. Hvilken slags pølser? Dem på grillen eller dem til spanden? Nu har jeg sgu en kok herinde. Hvad var det, du lige havde hænderne i? Skal jeg lige smage lidt af det? Han kommer for at spise med mig og lige sådan tjekke, om alt var ok. Men jeg er begyndt at fryse lidt, så jeg har ligesom en jakke på. Lige nu er klokken 17:18, så jeg har været herude i over 7 timer. Prøv lige at se, hvad han har lavet. Nå, så cute, så det kan jeg putte på grillen lige om et øjeblik. Det er altså meget lækkert lige at kunne få lidt assistance. Jeg er altså heldig at få hjælp til lige at tænde den, fordi det er lidt bange for. Wow. Så er der fire. Så skal der sgu grilles. Jeg er grillmaster, i og med jeg bor herude. Så er grillmeister i gang. Maden er af grillen. Så lækkert ud. De her spyd, du har lavet, og jeg har grillet, faktisk er godt ud. Jeg er så sulten. Der er spist. Jeg er alene på altanen igen. Der foregår en masse nede i gården. Så har jeg en lille pumpe. Så prøv at se, jeg har ikke brugt den i så mange år. Dengang hed jeg Signe Lauritsen. Hov, der står lige en, der gør rent. Okay, det her det er virkelig hyggeligt. Jeg har lige hængt de her tæpper for, fordi at drengene nede i gården, jeg kunne se, at de genkendte mig og begyndte at snakke om mig. Det var ubehageligt, så nu synes jeg ikke, det er så sjovt at sove her. Nu skal jeg ligge her og se film. Så kan jeg ligge lige her. 10 timer going strong. Det er seriøst mega uhyggeligt at ligge her på min altan og se film. Klokken er blevet 10:30, og jeg er så træt, som det ligger mig til at sove. Jeg prøver i hvert fald på det. Jeg har nogle ørepropper, og så tager jeg lige en ekstra trøje på lige om 2 sekunder. Ligger mig til at sove, mit hoved gør så. Jeg har nu ligget vågen i sådan 10 minutter eller sådan noget. Jeg kan fucking ikke sove i fryser og helvedes til. Jeg vil have sådan noget i hele hovedet, og der er sådan lidt fugtigt. Det har været frygteligt. Ej, det har været okay, men der er fucking meget larm. Kan I høre det? Der er nogen, der skærer. Klokken den er 8, og jeg har 2 timer tilbage. Jeg har ikke rigtig noget morgenmad med herude. Over mine vinduer. Jeg har lige været på spanden her til morgen. Jeg havde så ondt i maven. Jeg kunne ikke holde mig mere. Jeg havde så ikke filmet, fordi det var ulækkert. Jeg har virkelig hovedpine. Stadig. Nu skal jeg bare vente 2 timer. Jeg kan måske bare lige rydde op.
har virkelig været vågen meget i nat, så jeg er virkelig træt. Uff, det er fucked it. Slutspurt. Guys, der er 2 minutter tilbage. Jeg er så klar til at komme væk fra den her lortealtan. Solen er kommet tilbage, og jeg koger. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal komme ind. Nu må jeg bruge vinduet og kravle ind af, fordi døren er stadig låst. 10 sekunder. 4, 3, 2, 1. Yes, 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 yes. Stop. Nu må jeg endelig komme ind. Hello. Oh my god. Det føles så godt. Gud, det går lige op for mig nu. Hvorfor har jeg ikke haft min højtaler med derude? 24 timer på altanen er overstået. Smid lige den her et kæmpe stort like for the effort. Skriv, hvis der er andet, jeg skal gøre i 24 timer. Eller ses vi altså bare i min næste video. Hej.